Nå Mads, så er sagen bøf. Hvad har vi her? Det er et ribeye steak, et oksehøjræb, som har modnet i op til 21 dage, cirka 3 uger. Modnet, det er det der med, at mælkesyrebakterierne stille og roligt nedbryder proteinet, som man ligesom får... Mørnet kødet og skabt noget god smag. Godt. Så at kødet hænger, at det modner, er sindssygt vigtigt. Ja. Under de rette forhold vil jeg så tilføje. Det er vigtigt, at man har de rette konditioner for, at det her kød det kan modne. Det vil sige den rigtige temperatur og den rigtige luftfugtighed. Det er præcis. Når man steger sådan et stykke kød her, det kunne for eksempel være af græsfodret kød, det vil sige kvæg, der kun har spist græs. Det der er fordel med det er, at man får en hvad skal man sige, mere ernæringsrigtig fedtsyresammensætning. Det vil jo mere græs og urter og planter og rød og dyr spiser, jo bedre og jo mere hensigtsmæssig vil fedtsyresammensætningen være. Det vil også binde mindre væske i kødet, det vil sige, når man steger kødet, og der er der rigtig mange, der har problemer, så vil der trække mindre vand ud. Og alle kender det der med, at man har 2 bøffer, man har givet en formue for, der ligger og koger nede i en pande. Og ligesom for at undgå det, så krydder vi kødet med salt inden, så det trækker en lille smule af proteinstofferne ud. Vi vælger en tung pande, en svær pande, en tyk bunde med lidt gods i, som ikke bliver kold, når man lægger bøffen over i. Fuld skrue på panden. Sørg for, at panden selvfølgelig er varm og ren. Den kan aldrig blive varm. Nej, lige præcis. Lægger kødet, der har krydret med salt, som trækker en lille smule af proteinstoffet ud. Når man kommer det ned, så karamelliserer æggehvidestoffet, og ligesom danner den her stegeskorpe, som vi skal gøre vores yderste for at bevare, mens vi steger, men også efter stegningen. Rød udenpå, mør indeni. Lige præcis. Så jeg plejer faktisk at starte op på fuld skrue, lad den lige stege et minuts tid, og så skruer jeg ned og giver den cirka halvdelen af tiden. Det er svært at sige, hvad der er halvdelen af tiden er, men altså sådan en tyk bøf vil jeg i hvert fald sige, i hvert fald en 4-5 minutter på den ene side, så vil jeg vende dem rundt og stege dem videre på den anden side. Når de er stegt og har fået den her lækre stegeskorpe, som vi alle sammen er helt vilde med, så er det vigtigt, at vi bevarer den. Hvis man lægger den op på en tallerken, så vil dampen fra den varme bøf ødelægge stegeskorpen. Så jeg plejer gerne at lægge dem op på en rist, eller lige lægger dem op på sådan en pincetta, som jeg også bruger til at vende kødet med, så dampen kan undslippe. Jeg smider stegefedtet væk, og når bøffen har hvile, det vil sige, når man går i gang med at stege bøffen, så påvirker varmen saften, altså væsken i kødet, som bliver presset ind mod centrum af bøffen. Det begynder nærmest at koge. Så når man lader kødet hvile, så lader man saften trænge tilbage ud i kødfiberne igen. Men man vil selvfølgelig gerne have en dejlig varm bøf, så jeg tager lige og smider stegefedtet væk, lader noget smør bruges op i panden, gerne med lidt aromatiske urter, salvie, rosmarin, timian, og så skalsteger jeg lige bøfferne ved høj temperatur til sidst. Og en god måde ligesom at bestemme, om kødet det er stik rigtigt, det er, hvis man gør sådan her, så er det råt. Gør man sådan der, så er det, man kalder for blød. Gør man sådan der, sådan rosa, og sådan her, sådan medium. Ja. Det er den bedste måde at gøre det på. Hvis ikke man har stegtermometer. Hvis ikke man har stegtermometer. Og hvad hedder den så? Så hedder den 52 grader, hvis den skal være blød, altså rød. Ja. Og den hedder 55, hvis du skal op og have en medium, og 58, hvis den skal være well done. Sagen er bøf.